Jeg har YouTube, jeg vil lige vise, hvordan man laver en god tændpind her. Så I skal bare bruge tre stykker på toiletpapir, fold den sammen, tag noget hårlok, ja, og bare sprøjte den. Så se. Det var så den ene side, skal også lige have den anden side her også. Så også den der. Sådan. Så er det selvfølgelig at tænde for vandhænden her. Så bliver det fugtigt her nu. Så skal jeg autosætte igen. Så skal jeg bare lige folde den. Sådan. Så bare fylde det her vand. Prøv at filme med telefonen. Det er lige smart med kamera, så det er jo ikke særlig smart. Jeg skal bare lige gøre sådan, det bliver bare lidt fugtigt. Både indvendigt og udvendigt. Sådan. Så hold under her, så skal du bare lige klemme vandet ud. Så lidt ned her. Det holder den. Vender den igen. Og så lige i gang med holder mere. Sådan, så er bare lige lunde. Og så, ja, sådan du laver en lunde, skal bare ind på radiatoren, og så lige 2 sekunder mere. Så hvis du gerne se testen af den, så skal du bare, og den på radiatoren, det skal den cirka have et halvt døgn, altså hvis den ikke er varm. Men altså hvis den er varm, skal den op have til 2 timer, højst 2 timer, eller brændeovn, eller hvad du har. Nå. Men hvis du gerne se, at den er blevet testet, så skal du bare subscribe og like, og skriv en kommentar, hvis du vil. Og hvis du må også gerne prøve den hjemme, det er jo nemt og enkelt. Så vi ses YouTube.